Ej, vi er gruppen Anders, Anne og Andreas, og vi har valgt, at vi skal snakke om Zimbabwe. Jeg vil starte med at fortælle, hvor landet ligger hen, og hvor mange der bor. Zimbabwe ligger i Sydafrika, lige under ækvator, og det er ca. 390.000 kvadratkilometer stort. Indbyggertallet ligger på omkring 12 millioner. Og så vil Anders fortælle lidt om styreformen i landet. Yes. Zimbabwe er et semi-præsidentiel republik, det vil sige, at både præsidenten og ministerpræsidenten de kæmper om at have magt og indflydelse på landet. Hvis de to ikke er enige eller afklaret omkring en sag, de gerne vil indføre i landet, så vil de komme på kompromis med hinanden. Ja. Selvom landet siger, at det er demokratisk, så er det ikke så demokratisk land igen faktisk. Der er meget kommunisme over landet, da det er samme præsident, der er valgt hver år. Han har sjovt nok 99,9 stemmer hver gang han bliver valgt. Så der er mange ting, der gør, at det ikke er så demokratisk igen. Kort historisk gennemgang af Zimbabwe. Det daværende konge hersker i 1889. Han hed Rubangula. Han prøvede forgæves at modstå en britisk invadering, kan man godt kalde det. Der er noget, der hedder Britisk South Africa Company, som der kom, og det var ledet af en britisk politiker og en palist, der hed Cecil Rhodes. Og det var det forgæves, at de prøvede at kæmpe mod dem. De var stærkere og meget mere kampklare, end de var. Men i 1889, der blev kommet befuldmægtigt den britiske regering, og de fik lov til at styre hele området. Og i 1895, der gav de så området navn Rhodesia efter den politiske palist Cecil Rhodes. I 1911 delte territoriet Rhodesia sig i to dele, Zambia og Zimbabwe. Derefter valgte de hvide indbyggere at danne et selvstyret koloni i Zimbabwe inden for den britiske imperium. De hvide de strømmede til landet på det tidspunkt, da det var meget nemt at tjene gode penge dernede, og det var nemt at leve dernede i visse vilkår. I 1922 var der 34.000 indbyggere, og i 1953 var der 157.000 indbyggere. Og det er altså hvide, vi taler om nu, der kom til landet. Og udover at der kom så mange hvide indbyggere ind i landet, så ejede de hvide også 75% af landets bedste jord. Og det var sådan nogle jordlove, som vi selv havde lavet, der gjorde, at de skulle have det bedste jord. I 1953, der blev Nord- og Syd-Rhodesia sat sammen, altså Zambia og Zimbabwe sat sammen igen. Og i 1961, der blev dannet en nationalbevægelse, ZAPU. Og det var der meget modstand i landet på den tidspunkt, fordi det var de hvide, der styrede landet, og der var meget modstand omkring de mørke, at de skulle have lov til det. Så derfor blev den bevægelse, det var simpelthen en modstandsbevægelse, ZAPU. Men som den reaktion, at der kom en masse modstandsbevægelser, og de sorte, de blev med at protestere omkring det, så valgte de hvide i 1962 en regering, der var styret af et parti, der hed Front. Front, det var et meget fascistisk parti, der kom fra Storbritannien. I 1963 der blev Rhodesia delt igen til Zimbabwe og Zambia. Zimbabwe det blev uafhængig, mens Zambia det forblev en koloni. De hvide de fortsatte med at styre landet, men i 1979 der blev gennemført en ikke-retsdelt valg. Og der kom flere frihedsbevægelser i landet, og omkring landene omkring Zimbabwe og sådan noget, der begyndte landene at have mere demokrati over det, da folk begyndte at være mere humant land, kan man sige. Og det kunne de så godt se, og der begyndte de sådan mere og mere at ville være som dem. Og i 1979, der vandt biskop Abel vandt valg og fik lov til at styre regeringen på det tidspunkt. Men det var først senere det år, at det hele kom på plads. Og der var et frit valg i februar 1980, og der vandt det parti Zuma, som også var frihedskæmper, og Mugabe, han blev præsident af det land. Mugabe han var også oprørsleder før det, og siden da der har været borgerkrig i næsten 20 år efter, på grund af mellem de hvide og dem der støtter regeringen og dem der ikke støtter regeringen. Yes, jeg vil fortælle lidt om befolkningen. Hvis man kigger på det første billede, altså det øverste billede oppe i højre hjørne, ser man en oversigt over
hvordan befolkningen i Zimbabwe er. De røde streger, det er kvinder, og de blå streger, det er mænd. For neden er der angivet antal mennesker i millioner, og opad der er angivet alder for befolkningen. Som man kan se, så er der flest mennesker mellem 15 til 24 år, men man kan også se, at der er flere børn, end der er gamle mennesker. Det kan beskrives ved, at fertiliteten, som er fødslen, er højere end mortaliteten, som er antal døde. Yes, jeg vil så nu fortælle om den demografiske transitionsmodel. Hen ad x-aksen ses årstal, og op ad y-aksen ses antal mennesker per 1000. Den røde streg er dødsrate, som jeg har skrevet i siden, der også bliver kaldt mortalitet, og den blå streg viser antal fødte, fertilitet. Hvis man kigger på 2002, så kan man se, at der er et gevaldigt opsving med fertiliteten, mens mortaliteten daler, så altså dødsraten falder. Yes, den demografiske transitionsmodel er det, der viser forandringer over tid i den summariske mortalitetskvotient og den summariske fertilitetskvotient. Ja, så vil jeg fortælle lidt om livsvilkårene for befolkningen i Zimbabwe. Landet bliver mange steder kaldt de tomme hylders land. Hver fjerde indbygger er flygtet fra Zimbabwe, hvor prisen på brød fordobles hver uge på grund af en voldsom inflation, der kører i landet, som jeg vil komme ind på lidt senere. Den gennemsnitlige levealder i Zimbabwe er 42,5 år for kvinder og 43,2 år for mænd cirka. 116 ud af 1000 børn dør, inden de bliver 5 år gamle. 17% af folk i Zimbabwe har ikke adgang til rent drikkevand, og derfor er der rigtig mange, der bliver syge, fordi adgang til læger og sygehuse er nemlig også et meget stort problem. Det anslås at ca. 34,9% af befolkningen lever under fattigdomsgrænsen, og det vil sige, at de lever for mindre end $1 om dagen. Det vides heller ikke med sikkerhed, hvor mange der er ramt af HIV og AIDS, og man ved slet ikke, om der er blevet lavet en optælling, men det skal nok. Der er også nogle formodninger om, at pressen eller staten i Zimbabwe ikke vil have det ud til pressen og ud til resten af verden. Fordi Zimbabwe er nemlig et meget lukket land. Zimbabwes største problem er, at ingen i virkeligheden har overblik over, hvor slemt det står til, og derfor er det også rigtig svært at gå ind og hjælpe landet. Udenlandske journalister har ikke adgang, og som lokale journalister, altså Zimbabwes egne journalister, de bliver både overvåget og skal godkendes af staten til at lave nyheder og skrive om, hvad der sker. Zimbabwe, som betyder det store stenhus, er netop blevet en ugennemtrængelig mur til resten af omverdenen, hvor ingen rigtig kan komme ind, og ingen kan rigtig hjælpe, og ingen ved rigtig, hvad der foregår inde bag murene. Som sagt med den her inflation her, så lider landet under en meget kraftig inflation. Sidste år meddelte myndighederne, at inflationen lå på omkring 164.900%, men nu er den helt op på 2,2 millioner procent. For at sætte det en lille smule i perspektiv, så har vi i Danmark en inflation på 3,4%. Når man har en inflation på 2,2 millioner procent, så vil det betyde, at den løn, du for eksempel tjener mandag, allerede tirsdag, der vil den løn ikke være noget værd længere. Derfor bliver man nødt til at gøre det sådan i Zimbabwe. Dem, der er så heldige at have et arbejde, de går ned og får deres løn efter hver eneste arbejdsdag, og så skynder de sig ud og køber de ting, de nu skal have, for dagen efter vil de penge ikke være noget værd. Fra den 14. november 2008, altså det er nogle gamle tal, men det var det nyeste, vi kunne finde, lå hyperinflationen i Zimbabwe, den var nået helt op på 89,7 trilliarder procent. Og det vil jo rent faktisk sige, at Zimbabwe ikke længere vil kunne trykke nogen pengesedler, før de var tabt i værdi. Og at landet overlever nu udelukkende på vestligt og afrikansk bistand. På gaden er det ikke unormalt at finde 250 millioner Zimbabwe-dollars sedler, fordi pengene er så lidt værd. Staten i Zimbabwe har dog lige givet befolkningen lov til her for nylig, at de gerne må bruge andre valutaer og andre afrikanske valutaer, og endda dollars og euro, fordi de godt kan se, at deres egen valuta er fuldstændig ubrugelig.
Fremtidsudsigterne i et land som Zimbabwe er rigtig, rigtig usikre og er svære at spå, hvad der skal ske med landet. Der er en god vej, og der er en dårlig vej, som det kan gå for landet. FN og NATO og EU har alle sammen været inde og sige, at de gerne vil støtte Zimbabwe med at få bygget landet op forfra og hjælpe dem til at komme i gang igen. Men de har alle sammen det men, at de vil have Mugabe af magten, for ham vil de ikke støtte. Mugabe har ikke tænkt sig at gå af, og han har heller ikke tænkt sig at vil indrømme, at han skal bruge hjælp fra nogen overhovedet. Så der kan både gå den vej, at Mugabe siger, at de vil ikke have noget hjælp, og de ender med ikke at få noget hjælp, og efter Mugabe, så kommer der en, som FN og NATO og måske heller ikke vil støtte. Og så bliver det ved på den måde, og så til sidst vil Zimbabwe slet ikke kunne fungere som et land, og landet vil være så hårdt ramt både med hungersnød og fattigdom, at det slet ikke vil kunne hænge sammen. Eller befolkningen valgte at sige, at vi fjerner Mugabe fra magten, og så siger vi ja til Vesten og Afrika og alle de andre lande, der gerne vil hjælpe dem, og så hjælper de os med at bygge os op igen. Så fremtidsudsigterne kan både gå en rigtig positiv vej og en rigtig, rigtig negativ vej. Så Zimbabwe er ikke et land, hvor man bare kan sige, sådan kommer det til at gå. Og det var alt, hvad vi har i vores gruppe. Tak fordi I lyttede. Aloha!